Men det her kan de jo fint gøre næste nu. Kører bolden rundt, kan være glad for at gå til pause sådan her. Daniel Jørgensen, måske han vil noget lidt andet, Jørgensen, så skal forsøge sig med afslutningen. Daniel Jørgensen, ej, det er fantastisk, det han producerer her. Daniel Jørgensen helt ned fra egen forsvarskæde af, nærmest Daniel Akersk-stil kører han op gennem midtbanen og får altså